Og han Frederik står igen. Kom on. Okay, alt. Første snor. 10 gange. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Videre derhen. Og det er pisklet. Og han misser og ryger. Skide godt, Arne. Fuck, det er klat, ikke? Jo. Okay, mit forsøg. Vi laver kun 3 gange, på grund af det pisklet. Wow, jeg er lige så Du skal røre bolden. Jamen, det er jo fucking klart. Det er jo svært. Ej, 4, 6, 2, what the fuck, 5, 3, fucking let 2, 10. What? Oh fuck, jeg skal. Yes, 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 jeg fører. Skide godt. Prøv lige, Frederik. Hvor tog midt på? Målmanden er sat. Hey. Det er glat. Det er godt på, at du har bukser på. Jeg synes, det skal være glat. Okay, anden forsøg. Den står 1-0 til mig. Det betyder, at hvis han misser nu, og jeg skruer, så har jeg vundet. Så er der ikke noget med cross, så har jeg bare vundet. 10 gange, du. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Afsted. Yes! Han misser igen! Han misser. Hvor er du svimmel, mand. Op igen, du. Henter du ikke lige bolden, du? Okay, den står 1-0 til mig. Det betyder, at hvis jeg skruer nu, så har jeg faktisk vundet, og så skal vi ikke engang crossbar, fordi så har jeg bare vundet. Og jeg vandt. Okay, vi tager bare crossbar for alles skyld. Hvis det nu er, at jeg vinder, så skal han have en chance. Så er vores målmand blevet og han er ikke særlig god, vores målmand, det er derfor han står. Så det er mit andet forsøg. Kom. Okay, han er fucking længe om at hente dit bold. Han er fucking længe om det. Sorry, hvis min finger lige kom ind foran skærmen før, det var ikke meningen. Okay, Freddy, der var skidstøtte. Wait, what the say? What? Okay, nu kommer mit andet forsøg, hvis jeg skruer. Ja, så laver vi cross, bare lige for at holde en gang på nummer. Ellers så skal og hvis jeg så også spiller væk igen. Røv! Jeg starter. Nu er vi 1, 2, jeg hader det her, det er det værste. 3, 4, jeg vil røv der. 5, 6, 7, 8, 9! Nej, 9! Og 10! Nej! Nu er det 10! Hvor er bolden? Nå, det er den vej. Ej, virkelig, jeg svømmer! Nej! Pis! Fuck, det er svimmel, mand. Fuck, han er svimmel. Okay. Arns anden gang bare begyndt at snurre. Arns tredje gang, mener jeg. Arns tredje gang. Hvis han ikke skruer nu, så har jeg vundet, så går vi bare direkte til crossbar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, hvis han ikke skruer, så er det videre til crossbar. Kom nu med. Badass redning. Okay, det var fucking dårligt. Jeg bliver ikke så svimmel. Nu går vi videre til crossbar, hvor vores målmand starter. Den der først rammer crossbar, ja, han går vinder. Hvis jeg nu rammer crossbar først, så skal jeg skyde røv på Arne. Hvis han rammer crossbar, så står mig og Arne lige. Men hvis vores målmand
bold på os begge for 2 meter afstand. Vi går i gang. Og vi er i gang. Godt. Fuck, det er dårligt der. Okay, Arne. Arnes første forsøg. Vi går i gang. Det var helt sjovt, det der. Fuck, det var grineren. Nu er det din tur. Okay. Mit første forsøg, hvis jeg rammer nu, ikke? Så er jeg glad, så skal jeg skyde meget meget. Ej, det mener du ikke det? Hvor er det farligt? Okay, Frederik, jeg forsøg. Hvis han rammer mig, og ikke rammer. Ja, så er det nederen, det der. Okay. Arnes anden forsøg. Okay, kom så. Fuck, det Den der. det bestemmer for selv. Fuck, det er let, det der. Ja, okay. Hvad er de heldige bolde der? Okay, mit andet forsøg. Nej! Okay, mens Arne henter bolden, så laver vi lige pause. Skal du ikke hente dem? Nej, jeg henter sidst. Okay, vi ser på Frederik imens. Ved du godt, hvis du rammer, så må du skyde røv på mig og Arne 2 meter væk, ikke? Skuffet. Det ved du godt, ikke? Bak over os. Det er okay, Frederiks tredje forsøg. Kommer lige om lidt. Skuffet. Okay. Vores boldcenter herude er syg i hovedet. Dårligt. Sjovt, Arne. Okay, Frederiks tredje forsøg. Kom så, Morten. Eller Frederik. Jeg er sådan. Hatjo! Okay, vi tager Arnes tredje forsøg. Arnes tredje forsøg. Kommer nu. Okay, nu er det min tur. Ja. Arnes tredje forsøg. Kom nu. Nu skal den. Hvad er målet? Kom nu, mand. Ellers tager det ned med de bold. Arnes tredje forsøg. Det var dårligt. Okay, mit tredje forsøg. Okay, er I klar? Nu afgør jeg det her. Hvis jeg rammer nu. Ja, så må jeg skyde røv på Arne. Jeg gør det tiden. Det mener du ikke så tæt på. Okay, nu skal fra her til 4 forsøg. Vi rykker bare en lille smule tættere, bare det for lidt nærmere, fordi det er ret klat og ret svært at få bolden op. Så. Man er bare bange på, at man glider. Ja, Frederik. Skyd for handskerne, Frederik. Frederiks 4. forsøg. Kommer nu. Misser. Okay. Arnes 4. forsøg kommer lige om lidt. Så skyder du op, hva'? Ja, okay. Den ligger. Hvad laver du? Er du ved at tage, Fredrik? Okay, Arnes 4. forsøg. Hvis han rammer nu, så må han skyde røv på mig og... Nej, kom på mig, fordi Frederik han har ikke været med i en tidligere challenge. Så lad os gå i gang. Kom, skyd de 4. Fuck, hvor er du dårlig, mand. Her. Hvor er du dårlig. Fuck, det var dårligt. Fuck, det var dårligt. Okay, mit 4. Yes! No! Okay, Arne, ind på streg, 2 meter væk. Fucking tabte os sidste video. Du er mega fucking dårlig til det. Hvad har du at sige til at tage mig igen? Og bare pissekoldt at få skudt røv. Ja, men den her gang ikke 2 meter væk. Okay, 3. Kom nu, gå ind. Han har så mange smerter i røven på sidste. Er du klar? Okay. Ja, det var ikke vildt. Det er langt, mand. Okay.